spil og kast. Det her er en populær futsal-koordinationsøvelse. Her gælder det for spillerne om at aflevere bolden præcist, mens spilleren samtidig kaster en bold til hinanden. Start med, at spillerne står stationært over for hinanden. Variere med, at spillerne skal bevæge sig nogle meter frem og tilbage. Når bolden modtages og afleveres, skal det ske med fodsålen. Stop den, rul let og aflever. En tredje variation er at modtage bolden med den ene fod og aflevere den tilbage med den anden fod. Det foregår ligesom før med at bruge fodsålen, både når der modtages og afleveres. Husk at vende spillet, så man får afleveret og modtaget med begge ben. Del spillerne op to og to, helst samme niveau. Spillerne skal koordinere kast og aflevering. Varier øvelsen efter nogen tid. Brug den som opvarmningsøvelse. Aflever og modtage bolden med fodsålen.